Kennst du der Ron? Ja. Ja, Ron, die jetzt heißt Subscribers und Lurker sieht. Jawohl, okay, ich weiß gelernt, was ein Subscribe Special. Dicke, und so scary, komm uns an, wisst ihr. Hvis der I har forslag, jeg tænkte måske... Jeg viser mit setup, viser mit inventory, CS, Q&A, sådan noget der, hvis I bare skriver det. Så vælger jeg den, jeg mest har lyst til at lave, og så... Ja, så laver vi en video derfra, hvor der jeg siger, hvad for en jeg har valgt, og så... Hvis det en Q&A, så stiller I vel bare spørgsmål på den video. Nå, mange tak, fordi I har fået subscribers. Vi ses igen i en anden video. Hej.